Skal vi se, om der er en til ærte, der siger noget? Flop! Du åbner ærter. Og så mange ærter. Er der flere? Flop! Du har åbnet alle ærterne snart. Flop! Det var en overlæg, hva'? Det er sjovt at åbne ærter. Nogle dejlige danske ærter. Det er sjovt. Der var ikke så meget lyd i. Er der flere tilbage? Der var også lige flop. Kan du ikke smage nogle af ærterne? Åbner dem op. Så har vi altså åbnet alle ærterne lige om lidt. Det var godt. Og mor og far på Roskilde Festival og danse og høre musik. Og du åbner ærter. Det var svært den der. Du er stærk. Så er der snart ikke flere tilbage. Åbnede du også den? Du er stærk. Så åbnede mange ærter nu. Skal vi til at spise alle de ærter der? Det godt, vi har skyllet dem, hva'? Okay, gå. Tag du bare en anden, Elias. Jo, du kunne godt få den op. Så, sidste snart. Kan den heller ikke åbne? Kan de ikke åbne de sidste? Blop. Og sidste. Nu er der ikke flere tilbage. Nu. Det var flot. Så er vi færdige. Nu skal vi spise ærter. Nu skal vi spise. Vil du have den der? Skål. Den der er det. Vil du have den? Den er svær at åbne, hva'? Den var åben måske. Vil du have den? Det er sjovt at åbne dem alle sammen. Det smager altså godt. Det smager rigtig godt. Ja. Skal vi bare spise dem? Springer de dernede i. Jeg tror lige, vi skyller vasken. Slukker lige denne her. Så. Skal lige have skyllet den. Er du tørstig? Ja. Kan du have lidt vand? Kan du putte vand derind under? Det var flot. Så. En tår mere. Jeg er meget tørstig. Ud. Må man også godt få en tår? Jeg er rigtig tørstig. Tak skal du have. Tak. Sådan. Så slukker vi for det. Hvordan slukker man for den her? Kan jeg da ikke engang finde ud af. Der.